Givagt! Garden! Ret! Garden! Mars! Simon, det var det her, jeg lavede, da jeg var ung. Så du var i Pigegarden, eller hvordan? Nej, det var faktisk lidt værre. Jeg var i Slagelsegarden. Ja, i det mindste var det ikke hjemmeværnet. Men hey, det gav os jo aftens første tal, som er 36.